Ja, kære kollegaer. Vi er i dag samlet for at fejre årets medarbejder. En medarbejder, der ikke ligner os andre. Ja, undskyld, frøken Iversen. Nej. Altid velforberedt, overskud, også til os andre. Altid lige et skridt foran. Hej. Ja. Vil du have stået og flytte dig lidt? Årets medarbejder, herr Bensen. Bensen. Tusind tak. Ja, tillykke. Skål, tillykke. Altid. Der var noget muggent ved det. Tak for i dag alle sammen. Hej. Hej. Er det godt? Hej. Jeg måtte finde ud af, hvordan han nåede alt det, han gjorde. Der smuttede han fra mig. Så blev det ikke i dag, jeg fik løst mysteriet. Tag toget og kom på forkant med morgendagen. DSB, det er lige til. Det havde været en hård nat. Måske var det i dag, jeg skulle løse mysteriet om Bensen. Hvordan han fik tid til det hele. Der var han endelig. En femdørs. Det havde han jo ikke snakket noget om. Og han drejede ikke af mod motorvejen. Hvad var det for en mærkelig bygning? Der var noget muggen ved det hele. Og hvordan havde han tænkt sig at være på arbejde om 20 minutter? 20 minutter! Tag toget og spring bilkøen over. DSB, det er lige til. Hej. Farvel. Hvor skulle han hen i den montering? Han var jo lige kommet. Der var noget muggent ved det. Hold lige den der! Ja, selvfølgelig. Ja. Hvor skal du hen? Sommerland. Klart. Sommerland. Ja, jeg har taget fri. Jeg skal på en lille rejse med familien. Nå, Sommerland! Ja. Han var ikke som os andre. Gav den rigtig som globetrotter. Hvordan fik han råd til det? Ja. Hej. Hej, hold lige den der. Tag toget over Storebælt. Ud og hjem samme dag til halv pris. DSB, det er lige til. Bensen skulle på forretningsrejse, og måske var det i dag, jeg skulle finde ud af, hvorfor han altid var så uhyggelig effektiv. Der var noget muggent ved det. Hej. Er du her? Jeg vidste slet ikke, du skulle med til mødet. Jeg har en tante i Aarhus. Nå, på fars side. Nej tak, jeg sidder rigtig fint herovre nu. Jamen, du kommer altså fra Aarhus. Nej, jeg er lige stået på. Kaffe og aviser. Sikke en luksus. Tænk, hvis bogholderiet havde vidst det. Er det en weekendtur? En weekendtur? De satte kun turen på timer. Rejs på business og kom hurtigt og velforberedt frem. Bestil plads på dsb.dk. Ja. Ursäkta, en korv med ketchup og det gule. Undskyld, hej, hvad er det, du sidder og laver? Ja, man skal jo øve sig, hvis man skal invitere sød svensk pige med ud at spise, ikke? Ja, selvfølgelig. Tror du, pigerne i Sverige ligner vores? Ja, det tror jeg. Ursäkta, får jeg se biljetterna? Hej, det er dig, der har billetterne, ikke? Hej. Ursäkta. Jeg vil gerne have biffen gennemstegt. Biffen? Tag Øresundstog fra København til Malmø på kun 35 minutter. Vi kører 3 gange i timen. Så har du det helt klar til Milano-messen? Ja, klart. Her er 4 kryds- og tværsblade, en pose vejskilte, 6 romkugler. Forstår du den, Bensen? Rom.
Ja, væk mig lige, når vi kommer til Italien! Hey, hej, du... Hej. Hvad er der nu? Nå, det er sjovt. Jeg føler slet ikke, jeg har sovet. Ciao, Italia! Hej, det er Kastrup. Tag toget direkte til Terminal 3 i Københavns Lufthavn, Kastrup. Se køreplanen på dsb.dk. Godmorgen! Morgen, Benson. Nice! Du nåede det lige. Ja, morgentrafikken, du ved. Hvorfor gør du ikke ligesom mig? Der er kun 5 minutter herfra til den nærmeste station. Ja, 5 minutter til nærmeste station. Men ved du hvad, den bedste den ligger helt ude ved Ringvejen. Der tanker jeg hver morgen. Ved du hvad, de har 6 standere, blyfri, gratis luft og helt nye børster i vaskehallen, du. Tag toget på arbejde og kom foran fra morgenstunden. Ja. Nu. Det var det. Ja. Hej. Benson, fulgte han nu efter mig? Der var noget muggent ved det. Hvad laver du her? Jeg skal bare have fornyet mit kørekort. Få dig dog et togkort. Det bliver fornyet helt automatisk. Togkort? Nå, så du tog det store kort. Ja. Nå, nu mig. Jeg har til bil, motorcykel og knallert. Nej, du ved, man skal have nyt kort hver måned, når man er pendler. Det var det. Nej, det er sjovt, for jeg havde nemlig også en onkel, der var pendler, og... Ja, men han blev vist opereret, og så kom han så. Med abonnementsservice kan du få dit periodekort fornyet og sendt med posten helt automatisk. Hej, god weekend. Det er en god idé med sådan en fredagsbar, ikke hej? Hallo, Benson. Du har altid været min bedste ven. Tak skal du have. Jeg kan også godt lide dig. Skal vi gå? Du ved du hvad, jeg vidste første gang, jeg så dig, at der var udmærket og klar, og der ikke var noget på lade med dig, du. Hej, god weekend. Lad os komme hjem, hej. Ej, nej, gider du virkelig at køre min bil hjem? Hvad? Jeg elsker dig, Benson. Hey, hej. Du vil da bare lade bilen stå til i morgen. Jamen, i morgen? I morgen? Ja, vi kan da ikke lade den lille bitte bil stå hele nede på gaden. Kom så her, skal jeg sørge for, at du kommer ordentligt hjem. Lad bilen stå og kom godt hjem. DSB, det er lige til. Nå, så er der en rotte i fælden. Nå. Uden at prale det her, ikke? Hej, det er Benson. Hvor blev du af, at vi skulle mødes under uret? Ja, klart. Jeg står jo også under uret. Gør du det? Ja, og der har jeg stået længe, hvis du spørger mig. Nå, nej. Nej. Nå, men så må vi jo bare se, om vi kan finde en anden, så vi kan nå det næste. Jamen, det næste går altså først til frokost. Nej, de går altså til Aarhus hele tiden. Ja, klokken slår, tiden går. Det næste, der går altså til Rønne. Undskyld, hej, hvor står du henne? Jamen, jeg står under uret. Nu er der mere end dobbelt så mange forbindelser mellem København, Odense og Aarhus med Intercity og Intercity-lyn. Hvad søren havde Benson nu gang? Vi spiser simpelthen spisevognen. Vi spiser alle måltiderne. Ja, og kigger ud over bjergene. Campingvogn med egen bottler. Det er utroligt. Hej. Hej. Det er så sovevognen. Der var noget muggent ved det. Kom. Ja, det var Salzburgerkreuz der. Vent nu lidt, nej, det passer ikke. Det var Düsseldorf. Der havde de jo billige viskerblade. Det var et skønt sted. Vent nu lidt, det var jo der, hvor jeg købte en is. Det var et pragtfuldt sted. Denne her... Nej, det var så den sidste der. Det var første karusel. Så kom... Tag toget på ferie i Europa. DSB, det er lige til. Ja, vi skulle køre 2 omgange med fuld pedal. Ja, så slår vi turboen til, Benson. Første gear, anden gear, tredje gear.
Dobbelt udkobling, yes! Ja, hej. Skal du ikke have mere vægt på? Og jeg har jo for taget dem op! DSB har givet køreplanen et løft. DSB, det er lige til. Det kan forsinke dusind fotis. Godmorgen. Undskyld, jeg kommer for sent. Det var toget. Det kørte ikke helt efter planen. Nå, ja, den her kører vist heller ikke helt efter planen. Nå, okay. Jeg skal lige åbne motorhjelmen her, så. Sådan. Ja. Der er ingen utændigheder i bundkarret. Det var da en kolossal strømfordeler til så lille en motor. Nå, så skulle den være nysynet og køre klar. Sådan. Det var vist det lange lys, der var. Så nu skulle den være fikset. Ja, det var bare en løs forbindelse. Vi arbejder målrettet på at få færre løse forbindelser, og du kan altid tjekke, hvordan vi kører på dsb.dk. Nej, 2 minutter, 4 minutter, 6 minutter, 8, 10 minutter, 12, 14, 20 minutter. Aha, ja. Få dig et pendlerkort, så skal du ikke have penge op af lommen hele tiden. DSB, det er lige til. Nå, så skal vi lige se, om vi kan finde en lille p-plads der til øsen her. Nå, så siger jeg ikke nogen der. Der var ikke der. Hallo, Venstre! Er du ved at køre, eller? Nej, jeg er lige kommet. Nå, ja, det tænker jeg nok. Han lignede også sådan en nu. Med et 10-turskort er du garanteret parkering midt i byen. DSB, det er lige til. Ja. Tank op i toget og kom udvildet frem. DSB, det er lige til. Har du set Harry? Nej, han skulle hente vores togbilletter. Men det er da snart længe siden. Ja? Mød mig på kaj 17. Hej, er det dig? Hej, hvad i alverden laver vi her? Har du billetterne? Ja, klart. Rod Stewart. Ja, det lykkedes mig at få de sidste to, du. Der kommer nogen! Nej, vi kan ikke komme over Storebælt på 2 koncertbilletter. Du sagde jo selv, de skulle være orange. DSB orange. Så billigt, man skulle tro, det var sort. Det er ikke meget besværligt. Det er da det nemmeste, når man skal til fest. Karnevalbansen, Nå ja, ikke? karneval. Hvad skal du være? Sørøver. Vi skal bare huske, at vi skal skifte på hovedbanen. Klart. Hej. Undskyld, de kunne ikke hjælpe mig. Jeg er blevet væk fra min rejsekammerat. Har han nogen særlige kendetegn? Og han er lidt rødhåret, det... Kunne det være ham der? Hej, Benson! Hej! Det kunne det godt. Hej. Hvad laver du? Ej, nu bliver jeg sgu ærgerlig, Benson. Du sagde selv, at vi skulle skifte på hovedbanegården, ikke? Jo, det vil jeg godt. Tag toget, uanset hvor du skal hen. Det er nemt og enkelt. Nå, hej. Nu har Tagnussen været på værksted 5 dage. Det er da ikke så slemt at køre tog, er det? Fin benplads. Den ligger også godt på vejen, det gør den. Men jeg savner sgu retssløret i Tagnussen, det gør jeg. Dame der! Ja, vi sidder 2 gutter, vi taler køretøj, ikke? Hvor mange heste er der i sådan en fætter? Alt i alt så er der 2.176 hestekræfter fordelt på 8 motorer. Nå, hvor med lumha. Og så kan den rent faktisk styres i begge ender. Og den bruger ikke benzin. Tak. Hvad med prisen? 245 kroner. Ja, det er så for en ældre, lidt brugt model, ikke?
Men hvad koster den fabriksny leveret på gaden? Tag S-toget på jobbet. Du kan få et periodekort fra 245 kroner om måneden. Så mange. Så må vi hellere spendere en vogn, hvor Bensen? Det behøver vi ikke. Nej, for S-toget bringer dig til byen og hjem igen. Fra selv de mest hårrejsende forestillinger. Det var en god film. Synes du ikke, Harry? Jo, den var da okay, men... Nej, men det der med mennesker og dukker i samme film... Det har nu aldrig været mig. Bum, føj for et hængertræk der. Nå, Bansel! Jamen, er du ikke taget på ferie endnu? Jo, så godt som. Jeg har lige været inde og købe billetter til hele familien. Vi skal til Østen. Vi sejler rundt mellem øerne, du ved. Nå, jeg var så ikke klar over, at du havde noget mellem ørerne. Jeg forstår du det, altså, mellem ørerne og... Nå, ja. Det... Jeg tror faktisk, det er mit, Harry. Det er det altså. Nå. Men have nu en god ferie, ikke? Ja, hej. Flyde på dækket. Kære Bensen, jeg ligger også og flyder på et dæk. Punktum. Uanset hvor og hvordan du vil rejse ud i verden, kan vi altid arrangere din ferie. DSB, det er lige til. Værsgo. Tusind tak. Nej, du behøver ikke at vække punktdyr, du. Jeg giver. Har du råd til det, Harry, med bilen på værksted? På værksted, Bensen. Den er over hos maleren, ikke? Det må da koste en formue alligevel. Vi har aftalt, at det skulle være orange. Nå, men bliver da også sådan lidt 70'er-agtigt. Det bliver jo ikke malet orange. Pas på! Abaten! Fars baby! DSB Orange. Så billigt, man skulle tro, det var sort. DSB, det er lige til. Hvor søren kom du fra? Kan du komme ud? Hey, Benson! Du er typen, der både går med kilerem og seler, ikke? Hvad? Ja, lån mig lige din livrem, du. Ja, men lidt kvikt, ikke? Ja, altså. Kunstleder der. Ja, smut du bare, du skal jo nå dit tog, ikke? Nej, det gør ikke noget. De går hele tiden. Ja, men går det lige så godt som fars brune bisse, hva'? Ja, det ved jeg snart ikke. De har fået bedre tog og nye stationer. Yes. Er du okay, Harry? Er du okay, Harry? Jeg tror kun, der var 12 volt i sådan en. Er du okay, Harry? Er du okay, Harry? Er du okay? De var helt elektrisk. Ja, S-toget har fået nye stationer og nye tog, så nu binder vi byen endnu bedre sammen. DSB, det er da lige til. Så må du godt til plads, Harry. Ja, tak, unge manden. Ja. Hej. Jeg hvor godt folk er. Ja, tag endelig Bensen først. Han skal med toget. Nej, jeg har ikke travlt. De kører hele tiden, så det spiller ingen rolle. Hey, smæk. Det er nemmere og nemmere. De kører ustandsligt. Klar, ja. Hvad vil du have? Middagsskilling? Lidt mere talking syring, tak. Tilbagestrøm? Måske nej. Og dog. Vi kan også prøve noget mere moderne. Det er vildt smart med klippekort. Er det moderne? Du ved, sådan 10 ture. Ja, ved du hvad? Ligesom Bensen. Klip kort, men kun en enkelt tur. Ja. Nå,
Nå, hvad siger du? Nå, det er vist lige kort nok, hva'? Ja, man skal lige vende sig til det. Ja, det skal... S-toget kører hele tiden. Prøv et 10-tursklippekort, så kan du bare hoppe på. DSB, det er der lige til. Dag, en pølse med brød. Bensen, kommer du også her? Hej, hej. Ja, jeg er lige blevet alene. Alene? Konen har rejst med begge børn. Med begge børn? De tog afsted her i morges, alle sammen. Det var helt fantastisk. Jeg fik nogle vildt billige billetter til dem. Sort varer. Nej, de var faktisk orange. Nå, klart. Ja, jeg har også lige fået repareret bilen, du. Orange. Nå. Ja. Rejs så langt du vil for kun 165 kroner, blot du krydser Storebælt. DSB, det er der lige til. Så er det godt, Bensen. Godmorgen. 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 Skal I bare høre. Jeg surfede på nettet i går, ikke? Nå, nettet er... Og så faldt jeg over nogle fantastisk billige billetter. Nå, ja. Så nu tager konen og mig på en lille togtur. Klart, ja. Der er nettet helt fantastisk. Ja, selvfølgelig. Ja, halløj, jeg tager lige den her surfer, og så skal jeg have det net, der hører til. Køb dine orange billetter endnu billigere på nettet. DSB, det er der lige til. Bensen! Hej. I morgen til mødet i Aarhus, der skulle Bensen så ikke have kørelejlighed i en ordentlig vogn. Nej, for jeg vil da hellere tage toget. Ja, vi kører business, ikke? Vi sidder behageligt, der er et lille bord, der er stik til vores computer. Så er der aviser, og der er gratis kaffe og rundstykker. Klart. Ja. Hvad så? Hey, hej. Nu skal jeg se. Jeg skal have klapbordet der, lige under handskerummet her, for en kaffemaskine der, og computeren ved siden af faxen, og ja. Har der masser af plads, hvis du tager de 4 vinterdæk ud? Rejs på business, det er dejligt nemt, for vi har indrettet vognen for dig. DSB, det er der lige til. Det var simpelthen alle tiders. Jeg fik nogle fantastisk billige billetter. Nå, sort. Nej, de var faktisk orange. Klart. Jeg fik... Konen er rejst med begge børnene. Ja. De tog altså med. Kan man få smør, der gør der fra? Ja, konen er rejst med begge børn. Ja, de tog alle sammen. Rolig, pick up, 21 gang. Jeg vil gerne have biffen gennemstegt.
Nej, han skulle ned og hente vores togbilletter. Men det er da egentlig længe siden. Ja. Hej, er det dig? Det er for modsomt at høre det der. Jeg har aldrig hørt det. Hej, hej. Okay, så er det en top. Hej, dit hår, det er helt elektrisk. Jeg vil godt tænke på en pølse med brød. Benson? Kom du an her? Hej, hej. Hej, jeg vil altså hellere køre med toget. Bravo. Okay.